Vi laver lige en film. Mims er i dag på tur til Fur. Og færgen den er lige kommet. Ja. Ja, det er ikke meget varmt i dag, da. Ja, det er godt nok. Kommer vi så også hjem igen? Ja, det går fint. Jeg lever lidt beholder. Nej. Det skal være noget yngre med det heller. Ja. Og så er han anden slag også. Ej, det var sådan set nok. Det var råd nok med nogen, der var noget til skole. Nå. Ja, det er det. Ja, det var altså, det mangler vi godt nok helt vildt. Og lige er også til det. Ja, hvis I får en paradeflot, I sætter godt nok et hus i stand. Det er også det eneste. Ja. Det er begrænset, hvor vi spiser. I forhold til en børnefamilie. Er det lokal Furbo? Jamen. Ja? Ja. Det er jo galt, du alle små ører. Ja, det er det. Vi er allerede snart ved at være der. Der er ikke langt der. Det tager ikke lang tid.
sted. Jeg tror, de har samme problem, når der er bro over. Nej. Det er lige godt, når bøvl, hver gang skal en med en færge. Ja, få det til at passe, at man ikke kommer en minut forsinket eller sådan et eller andet. Så skal jeg vente en halv time, inden der kommer en ny. Ja. Og det er nemmere med en bro. Ja, det er. Jo, skal vi lige holde ind nede over havnen, så kan vi lige snakke om, hvad vi så skal. Ja? Ja. Så bare lige have en tur rundt over øen, og jeg prøver op og bed med Jens Skøv, eller hvad den her. Den der er meget lidt i land og snakke. Det er helt automatisk. Er det bedre til en is, eller hvad? Ja, det er det. Ja, må det. Det tror jeg. Så skulle vi sådan set holde derinde, måske i stedet for her. Kom nu. Ja, hen ved røde flag, der tror jeg, man kan fri sig. Ja, det tror jeg. Ja, der sad nogen derhenne i hvert fald. Der er ikke så meget et liv herhenne endnu. Nej. Og der er også en brus. Ja, en brus for det. Ja, hvis den kan regne med at skille. Nå ja, det er jo det. Ude i Faldborg, der står jo også en brusen og parkering og det hele, den er lukket. Min købmand, den ligger jo længere hen her, en ny butik, de har bygget. Ja. Ja. De er målt, så 4 dage med optimister, den der stiller sådan her nu i Faldborg. Ja. Men det skal der være nogen der. Ja, ja. Ja, og må vi kan køre rundt her, vi kan køre helt rundt på øen, kan vi altså komme tilbage Det igen. er faktisk ikke. Vi kan godt på Fur Bryghus, den kan man jo se udefra. Ja, det kan vi. Og det der Molærer-museum. Men der er nok ikke, vi kan nok ikke komme ind nu, jo, men det er da også ret berømt. Ikke at jeg aner også noget om, hvor det er henne, men Nej.
Vi har været i Avnserkamp en gang. Det er første gang, jeg er på Fur, eller? Hvad er det? Ja. Jeg gik på landbrugsskole med en fra Fur. Og han havde fortalt nogle vældige historier, men jeg har aldrig hørt herovre, eller? Nej. Nej. Jeg synes simpelthen, det er koldt. Ja, det er også. Det er koldt. Ja, det er Jeg tror, det er en 12-13 grader. sikkert ikke. Det. Jeg har også taget en trøje på i aften. Ja, det har jeg også. Jeg har simpelthen så pakket ind. Og jeg tager og venter på os på fryster. Ja. Så når man kommer hjem og klarer, så kan man bare lade være med det, Pjat. Ja. Der er ingen med, jo ikke? Nej. Skal vi prøve at køre derhen og holde derhen lidt tættere på kiosk? Det er lidt smart med den her duske. Er det ikke sådan en hale der? Jo. Der var lige, fordi det snæver lidt ind, så var der lidt at skære af. Jeg tænkte, det sætter jeg lige på heroppe over. Det er lidt sådan en haledusk. Det er smart. Ja, ikke? Jeg er egentlig vildt tilfreds med, som det lykkes mig at få det lavet. Men det er da også fint. Det varmer godt om at røv, det der også. Ja. Og så i Honda farver jo. Jo, det matcher godt. Ja. Så må vi have en is. Men det er ligesom man vel forstået nok. Ja. Den sejler åbenbart bare non-stop. Færgen. Nå, der er ikke sådan nogle tider, den sejler bare, når der er nogen. Det er når det er fyldt op, så tror jeg, den sejler. Ja. Der er jo ikke så langt jo. Nej. Og de har 2 færger, eller hvad? Nej. Jamen, det kan da godt ske, den der også er i færgen. Eller en reservefærge. Den er ikke i drift. Den er nyere, eller den er nok ved at nogen om, den er noget større end den anden. Ja. Så er vi lige på værtshus og få en kop kaffe. For at vi skulle have en kop chokolade, det kunne man ikke få. Man kunne få en øl og en kop kaffe. Så kører vi lige en tur rundt om Fur.
Så er vi på grusvej igen i dag. Og det støver. Her er det ikke regnet for nylig der. Det er et træhus. Der kan man bare se. Det er et træhus. Det er da altid for dig at komme herop, når du aldrig har været på fugle. Ja. Jamen, ud fra den der program, jeg har fået, der er mange steder, jeg aldrig har været der. Så det er sådan set, det bliver min sommerferie i år, det er, jeg skal rundt og se alt det, der er i det program der. Ja. Det er fint. Tom, du var med på Søhøjland, var du? Nej, desværre. Ved du hvad, så skal jeg lige sende en, så skal jeg lige sende den her vældige film til dig. Ja. Havde det været om torsdag, så havde jeg været med. Du forskrækker, når du ser. Vi kører altså dags, det ser ud til. Nej. Vi kører 1.500, er det rigtigt? Jo. Der kommer lige en bil. Det er fordi, at jeg filmer jo meget mere end, så for at vi ikke skal tage 1,5-2 timer, så fitter jeg lige hastigheden 4 gange op. Du skal godt noget til, at vi kører stærkt. Ja. Ja, det er fint nok. Ja. Det, Jeg vil gerne have været med på. Men lige om fredagen, der kan jeg sgu ikke. Dem der rykket på grund af vejr. jo, det regner helt tårligt om torsdagen. Om torsdagen, ja. Men så skal du jo med til Sydfyn, skal du? Hvorfor noget? Skal du med til Fyn? Jo, det regner jeg da med. Ja, den 1. august. Jo, det regner jeg da bestemt med. Jeg skal også med Ringkøbing Fjord rundt. Ja. Det er en dejlig tur. Ja. Ja. Men i år, der synes jeg, vi skal tage... Jeg var ikke imponeret af det mad, vi fik på Nej, det var heller. Nej, det synes jeg, det var... Nej. Nej, der spiser vi en anden sted. Ja. Men der var det jo, vi var over på 9, så var vi i Ringkøbing. Ja. Der var det jo, der stod der, pandestegt røstbætter. Så du også. Ja. Ja, det er ikke dårligt. Nej, det er det ikke. Jeg tror, det der røgeri, jeg tror, de lever lidt på navnet. Ja, det gør de. Ja. Men de har altid imod at lave. Det har de. Ja. Ja. Det har de. Ja. Ja. Så må der være gæster i dag, siden der holder en bus. Tror jeg det, efter som der holder. Ja, men det kan være, der er en rundvisning, og så er de inde og spise måske. Ja. Men det koster jo, jeg kan huske, for nogle år siden, der var ved at undersøge, hvis vi lavede en tur, hvad det koster at komme ind og se det. Ja. Det er helt vildt. Ja, det er det. Jeg tror, det er noget med 2500 eller sådan noget, bare for en guided tur, der kommer vi så 5 mand. Hold da kæft. Det var godt nok... Det var helt vildt. Ja. Jeg tror, det var 500 på snud, det kom til at koste, så det var 5. Så fantastisk er det jo heller. Nej, det tror jeg da heller ikke. så skal der være en hel bus her, for at det kan gå. Ja.
Men det er da heller ikke, det er, altså, hvis der er restauranter, altså så stor er det da heller ikke. Nej, jeg ved ikke, hvor mange det kan være derinde. Det ved jeg heller. Jeg mener det hen i enden der. Fordi det er bryggeri, alt det der. Er det det? Ja, det der er jo også nok. Nej, jeg tror det er, men der er selskabslokale derinde. Ja, derinde, ja. Ja, der er en, de brygger øl. Ja, ja. Så er der kafeteria derinde. Nå. I hjørnet. Ja, Der ja. kan du gå ind og spise. Ja, Men jeg ser, der står selskabslokaler. Der ser de sikkert inden dem, der er med bus. det gør de højst sandsynligt, ja. Så sådan, når det er rigtig sommer, så er jeg fyldt af folk her udenfor. Ja. Ja, det er meget populært, ellers. Ja, der er rigtig mange stole derude, og det må man godt nok se. Men de er jo selvfølgelig nok også virkelig klar til sommeren jo. Ja. De venter kun på det gode vejr. Men det er da, jeg skal sige, fordi jeg synes, Fur Bryghus, det hører man meget om. Men jeg tror da ikke, det er, fordi de brygger mange øl. Det er da lige så meget selskab og fest. Du kan jo se der, det lå jeg lige mærke til. Det er jo Fur-øl, og selvfølgelig er det det. Det er Fur-øl, det drikker vi. Ja. Men det er sgu også en god øl. Jeg har da smagt den flere gange. Det er en god øl. Det er faktisk en rigtig god øl. Ja. Jeg tror, der er mange steder, man kan købe dem i Danmark. Ja. De har der salgsvogn, der kører rundt med dem. Ja. Sådan noget, nærmest nogle meget store varevogne. Ja. Og altså, hvor her det er Skive og Hancock, de sælger også mange øl. Det gør de nemlig. Ja, du får sådan en med 12% i. Ja, der er jo ufattelig mange bryghus i Danmark. Ja, det er da helt vildt. Ja. De lokale bryggerier der. Ja. Jo, men jeg var nemlig køren. Jeg tror vi var 4, der kørte derop i forbindelse med Kastanjegården i Aulum. Nå, Så spurgte jeg med. Så kunne de bare komme op og køre med mig i personvognen. Så fik jeg et kilometerpenge for at køre med dem. Det var helt da godt. Og der var vi nemlig, der var vi oppe og se Hancock. Ja. Rundvisning. Ja. Og man regner med, at man ser, at det er kæmpe stort. Der er nok en frygtelig masse mennesker, der arbejder inde. Der var, jeg tror det enten var 16 eller 18, der var på arbejde hele tiden. Det er så automatiseret. Ja. Og så var vi jo nemlig ned. Der er sådan en lille restaurant nedenunder, som så sådan set er beregnet til folk, der kommer og vil se det. Ja. Der var vi nede for smagsprøver. Så sagde han til mig, skal du køre hjem? Ja, det kan jeg. Du skal lige tænke ved, at det er 12% i den øl, der er. Ja, det var da pænt af ham at sige. Ja, det var. Det vidste jeg da noget om. Nej. Ja, men det er godt, at en øl, det kunne nok ikke vælte det hele. Måske lige til at stille sige. Ja. Med 12%. Ja, det... Nå, skal vi tage en rundtur? Nu er vi halvvejs rundt om øen. Ja. Ja, flot altså rundt. Det er en fin rundt. Ja, det er fint. Vi skal også hjem igen. Ja. Der er blæst lidt i stykker.
et nyt hus. Dinosaurer. Og museet. Er det intensiv? Hvad står der på skiltet? Skamol. Ja, det er dem, der laver kattegrus. Der er en mere fisk. Hvad det så betyder. Måske når der er en lille café. Der er godt nok gravet et stort hul. Er det hjul? Det må være hjul. Så kan vi se langt.
Her er den berømte trappe, hvor gelænder bliver pillet ned, sat op og pillet ned, sat op, pillet ned, sat op. Lige nu er der gelænder på, sat ud til. Det er Bette Jensen 7. Jeg har fundet ud af, det er der har været en vældig palaver i for nogle år siden. Nå ja, men det her gelænder. Det er Naturfredningsforeningen, der er der jo kommet gelænder op, så var nogen, der sat gelænder op. Til sidst så gav de efter over flere sæsoner. Ja, jeg har faktisk søgt noget om jeg ved ikke, om det er nyheder. Jeg mener, de har fået lov nu. Det har de. Ja. Men sådan en lille ting, det spænder de ben for. Ja. Men sådan her, det må gerne være herovre. Ja, ja. Ja. Men med gelænder op til den her høj. Jeg prøver at gå derop og kigge. Ja. Men det er jo noget med de der gravhøje, eller hvad? Er det en gravhøj, eller hvad er det? For det er jo simpelthen så fredet, sådan en gravhøje. Der må man ingenting, jo. Nej, det er rigtigt. Det er jo vikinger, der ligger dernede, er det ikke? Er det ikke dengang, de lavede den? Jeg ved det. Men jeg kan også se, hvad skulle sådan en gelænder have generet nu? Tje. Det er vist det, man kalder en principsag, er det ikke? Det er Naturfredning, der står bare ikke sådan noget. Ja. Så kan dyrene beskytte. Ja. Det er da ikke til at se, næsten ikke. Nej. Der er en fantastisk udsigt her. Det er det. Vi har da været på kampen nede på. Vi har aldrig været her. Nej. Ja, hold op, man kan se langt. Ja. Hele vejen rundt der. Ja. Der er mange forunderlige steder i Danmark. Jamen det er det da. Helt sikkert. Helt enormt. Ja. Der er lidt diesel nu. Ja, det er det. Ja. Vi har også med campingvogn i 1900. 82, tror jeg det var, vi fik den første lille bitte campingvogn. Nå. Så havde vi debut heroppe til Fur. Okay. Okay. Ja. Så synes jeg, vi skulle lige med en færge, og så, Ja, ja. så var det helt fantastisk. Ja, ja. Ja, det var der, hun var bedre hende Charlotte, der gik. Ja, ja. Det Heidi godt kender. Ja. Jeg tror nu var det. Jeg tror, var det ikke Randi, hun gik? Jeg tror, det var Randi, hun gik i klassen. Hun havde Jens Kjeld, ikke? Siger du? Hun havde Jens Kjeld til lærer. Nej, det tror jeg, hun havde. Så er det ikke, så det havde Randi. Jeg mener, det var Randi, hun gik i klasse med. Ja. Men det tror jeg nu egentlig også. Men hun havde det Jens Kjeld til klasselærer. Det er længe siden. Heidi, hun havde Randi Jørgensen. Men det har Charlotte også. Nå, jamen så er der Heidi, hun er gået i klasse med. Det tror jeg, det er. Ja, det er et hold tvillinger, jeg har. Okay. Ja, det giver noget, når der kommer to. Ja, det Ja, jeg har også tvillinger. Har du det? Ja. Nå, Nå. der kan man bare se. Ja. Dengang vi rejste hjem nu her dernede fra Kreta, der var der to knæg med, det var en ægge. Det var Ja. Ja. Og så de sad lidt længere op nu også. Og de havde sådan en lille bitte, de var sådan ret kort klippet. Ja. Om der, hvor bilen den er oppe på hår, der var sådan en lille hvid plet, kunne man se. Ja. Og begge to. Ja. Ja, fantastisk. Jo. Det er ordentligt. Jo, ja. Det var nøjagtigt en. Ja.
Der var lige en postpump, de brugte briller begge to. Den ene briller, de var lidt anderledes end den anden. Okay, ja. De skulle have noget, en måde at kende forskel på dem på. Jamen dengang var det dem, der fik firlinge i avlen en gang i sin tid. Det var en anden sted, der var nogen, der fik firlinge. Ja. De var så nok til ens. De var nødt til at give dem en bitte klap neglen lagt på en af tæer. Nå. I forskellige farver, for at de kunne finde forskel på dem. Ja. Så gik de på farveskal. Det er rød. Det er hende og hende. Ja. Men det er utroligt, de kan lide. Men så det gør de to jo slet ikke. Nej. Hverken i sind eller skin. Nej. Men nu er de to Tokynokker, der er inden for Holstebro eller Tvis, Ja. eller hvor de er fra. Ja. De er sjove. Jamen, det er og så begynder den ene at snakke så over, så den anden. De der kvinder over i Thailand, de der rødrød. De sender penge til dem. Nej, det gør de altså. Hello, my darling, I'm standing in the airport. Hello, I love you. Så kommer der flere penge. Ja, det er det. Nej, de skal ikke med ind, de er kærester, og dem, så de har andre. Nej. Der er penge i. Ja. Nå. Skal vi ned igen? Hvis ikke man holder sådan noget græs nede, så bliver det til skov helt af sig selv. Ja. Det må man vel holde ned nu i disse biodiversitet. Jo, der er jo i hvert fald lynghed og sådan nogle ting, der kører de jo med sådan nogle brakbusser eller sådan nogle gang vel for at slå træer ned. Eller så lukker de jo for på dem, så spiser de jo træer. Fordi ellers så forsvinder det jo. Så bliver altså hele Danmark bliver det skov, hvis man bare ingenting gør. Urørt skov, hvis man, som man siger. Altså hvis man er urørt hede, så bliver det til skov. Efter 100 år, så er det en skov. Det er forunderlig natur. Det er fantastisk, når man tænker sådan en gammel træer. Så smiger de bladene, når det går efterår. Så kommer de fineste blade igen. Ja. Det er imponerende. Ja. Men i år, der får min birketræer ingen blade. Eller kun nogle få stykker. Så er jeg ved at google lidt, hvorfor der kommer ingen blade på min birketræer. Ifølge Google, det jeg sådan har googlet mig til, det er, at det er en svamp, der spiser blade. Men det skal nok overleve. Der kommer bare ingen blade i år, men til næste år, så kommer der blade på igen. Men de gror der ingenting uden blade på. Der står bare sådan nogle ravler. Så begynder vi snart på lidt hjemmedel, eller hvad? Ja, må ikke. Ja, det har da været en spændende tur. Det synes jeg da også. Og så rundt. Vi har jo snart været hele vejen rundt nu, ja. Vi har fået... Samme vej tilbage igen. Ja, det skal. Jeg tror, vi kan fortsætte. Nu drejer vi til venstre for at komme herud. Ja. Jeg tror, vi kan fortsætte lidt mere til højre. Ja. Og komme rundt. Ja. Fordi der er nede, der vi går ned, der er sådan en klint dernede. Ja. Jeg ved nemlig fra campingpladser dernede, der var der sådan en lille sti. Så kunne man komme ned til sådan. Ja. Nej, vi får det hele at se i dag. Vi har fået snakket noget der i hvert fald.
Fejvogn. Jeg nok vide, hvad de fisk de betyder. Hvis der er nogen, der ved det, så må I gerne lige skrive i kommentarerne. Fedt det. Så er vi nede ved færgen. Færgen den holder og venter på os. Så er det vist for et kvarter. Om natten en gang i timen. Fint nok, gå den vej nu. Jo, det er vist godt nok. Er det fint nok at smutte hjem af nu? Jo. Det var rigtig godt. Nå, med fint hus der, vi kan ned. Det Ja. gjorde det med. Ej, sikkert udsigt. Ja. Der blev der også bygget noget. Der var der i hvert fald 2 helt nye. Der var en, de var lige ved at bygge, eller måske næsten færdig. Ja. Og så var der en, den så også helt nybygget ud. Ja. Det er de bjælkehus, der var. Ja. Der skal man lige regne med, at de skal nok have en 10 liter hakkestød hver anden år. Ja, måske. Og hvem skal smarte på den? Ja, det er det. Nu lå de også fint, og det var solskinner det hele. Det var Ja. Nej, det er ikke regnet her på Fure. Det var bare lige lidt, da vi kørte, det regnede en lille smule, men ellers har det ikke regnet jo. Nej. Så er det lidt småkøligt, men Det er absolut ingen overdrivelse at kalde småkøl. det er ikke sådan rigtig kommet i sommer til Danmark endnu. Nej. Det kniver lidt. Nej, kom her, vi har hjulpet mor, fik lukket der. Nå, ja. Det blæser op i bukser. Ja. Ja, det her det er bare sat på med 3 strips. Jeg vil se, hvor længe det holder, men det ser da fint, ser det ud til. Men det med de 2 piger der, så det var jo Randi, hun havde mere med Charlotte at gøre, end Heidi havde. Dengang de var sådan en stor piger. Randi, hun var tit med Charlotte her. Ja. De havde en rigtig Ja. sjov. Ja. Jeg kan huske, når jeg kan lige nok huske nu, det var, der var en gang, Charlotte, hun havde sådan en lille akvarium med sådan en lille skildpadde i. Jo. Så sagde Charlotte til Randi, du må stikke fingeren ned til, at den kan komme hen med ben. Det skulle hun selvfølgelig prøve. Ja. Så fingeren havde en finger, og hun hævde fingeren op. Den her skildpadde, den røg. Den har været sted bag i en røve. Nej. Jamen, de fik der fundet igen, men hun fandt ud af, at det passede lidt godt nok. Jeg skulle lige prøve, som det kunne passe. Ja. Ja.
sejler vi tilbage på fastlandet. Vi sejler allerede. Et par stykker, der var over på jagt. Fur Jagtforening står der på ryggen af ham. Det var den tur. Det tog ikke mange minutter. Skal vi bare hjem igen.